Hvad er penge? Vi vil nu forklare, hvad penge er. Penge er et internationalt system, som er brugt i alle lande, hvor alle er indforstået med, at penge er den betalingsmåde, man bruger til at betale for ting. Før man fandt på penge som betalingsmåde, lavede man byttehandler. Problemet var, at man ikke altid kunne blive enige om, hvad de forskellige ting skulle koste, eller var værd. Hvis der for eksempel var en person, som var interesseret i at sælge en ko, og til gengæld ville købe nogle mursten, kunne der nemt opstå problemer. For eksempel, hvordan blev man enige om, hvor mange mursten man skulle bytte for koen? Og hvis vi så sagde, at prisen var 2.000 mursten for en ko, og at koens ejer skulle kun bruge 300 mursten, hvordan skulle byttehandlen så foregå? Ovennævnte problemer kan løses, hvis der kan findes en vare, der har 3 egenskaber. 1. Den skal kunne fungere som et betalingsmiddel. Det vil sige, at man skal kunne købe andre varer og tjenester for varen. Kravet er derfor, at varen er almindeligt anerkendt som værdifuld. 2. Den skal være en værdimåler, idet alle andre varer og tjenester værdi skal kunne udtrykkes i forhold til varen. Varen skal dermed kunne opdeles i meget små enheder. 3. Der skal være tale om en holdbar vare, et værdiopbevaringsmiddel, som man kan investere sin formue i. Det, som før i tiden er blevet brugt som betaling, er f.eks. perler, rav, elfenben, krydderier og en lang række forskellige metaller. Da man startede med at bruge penge, havde folk tillid til dem, fordi man altid kunne bytte sine penges værdi til guld. Dette gør man ikke længere, så penges værdi er nu baseret udelukkende på en tillid fra forbrugerne. I dag er det et lovmæssigt krav, at en butik skal tage imod penge, hvis kunden vil betale med sedler. Butikken må ikke sige, at de kun modtager betaling med dankort. Nationalbankens primære rolle er at opretholde et stabilt pengevæsen. De er også de eneste, der må udstede penge, både sedler og mønter. De skal sørge for, at der er penge nok i omløb til de daglige gøremål mellem borgerne og virksomhederne kan finde sted. Nationalbanken er selvejet, men staten er repræsenteret i ledelsen. Regeringen vælger også direktøren i Nationalbanken. Nationalbanken er ikke en almindelig bank, den er bankernes bank. De private pengeinstitutter har en konto i banken, hvor de så kan sætte penge ind på. Den hedder foliokonto. Bankerne kan også låne penge i Nationalbanken, hvor i renteniveauet bliver påvirket. Staten har også en konto i Nationalbanken, hvor de kan trække penge fra, hvis de mangler nogen. Hvis de har et overskud af penge, kan de så sætte penge ind på. Stram og lempelig pengepolitik. Renten har en vigtig betydning for både private og virksomheder. Hvis der skal tages beslutninger om, hvorvidt man skal optage et lån f.eks. Renten kan påvirkes af efterspørgslen som forbrug, investeringer og lysten til at låne penge. En rentestigning herhjemme vil f.eks. gøre det mere attraktivt at låne penge i udlandet, hvor renten er lavere. Lån som disse øger indstrømning af valuta og er derfor med til at påvirke valutakurserne. Nationalbanken kan være med til at styre renten ved hjælp af pengepolitik. Pengepolitik er, at Nationalbanken styrer rente- og kreditmuligheder med henblik på at påvirke den samlede efterspørgsel og eller valutabevægelserne ind og ud af landet. Stram pengepolitik. Stram pengepolitik er en strategi, som typisk bliver brugt, hvis der opstår bekymring i den økonomiske vækst. Nationalbanken vil typisk hæve renten og gøre det vanskeligere at låne penge ved stram pengepolitik. I et eksempel viser vi, hvordan samfundsøkonomien påvirkes af stram pengepolitik. Hvis renten stiger, vil erhvervslivets låneomkostninger til finansiering af nye maskiner, bygninger og videre stige. Det betyder altså, at rentestigning lægger en bremse på erhvervsinvesteringer. Det påvirker boligbyggeriet, som er meget følsomt over for renteændringer, da renten udgør en stor del af udgifterne, når et nyt hus skal finansieres. Det betyder, at boligbyggeriet falder. Også forbruget vil dæmpes på grund af rentestigning. Dels fordi det bliver dyrere at låne til køb af forbrugsgoder. Dels fordi en rentestigning ofte betyder et fald i formuerne, blandt andet obligationsformuerne, da kurserne falder, hvilket også dæmper forbruget. Vi har lavet en model, som opbygger dette. Ved stram pengepolitik vil Nationalbanken typisk sætte renten op,
Det får erhvervsinvesteringerne til at falde, og boligbyggeriet falder, og forbruget falder. Det betyder, at efterspørgselen falder, og BNP'en derfor falder, og beskæftigelsen falder. En anden betydning, at renten stiger, kan have, er, at danskerne optager flere udlandslån. Det får altså flere udlændinge til at købe flere danske obligationer, så valutaindstrømningen stiger. Det får valutareserven til at øges, og kronekursen stiger. Stram pengepolitik vil altså generelt dæmpe efterspørgslen, men med en faldende efterspørgsel vil BNP'en falde, hvilket vil give fald i beskæftigelsen. Det vil desuden mindske importen, og der vil blive lagt en dæmper på prisstigninger. Stram pengepolitik anvendes således, hvis man ønsker at 1. Dæmpe efterspørgelsen, 2. Styrke valutareserven, 3. Sikre øget låntagning til finansiering af et betalingsbalanceunderskud. Stram pengepolitik kan derfor tages i anvendelse, hvis man ønsker at lægge en dæmper på den økonomiske udvikling. Dette kan der være behov for, hvis man i en situation med stor efterspørgsel er bange for, at priserne vil stige, altså man får højkonjunktur. En bremse på økonomien kan også være hensigtsmæssig, hvis man kører med for stort underskud på betalingsbalancens løbende poster. Hvis renten stiger i Danmark, vil det være mere eftertragtet at optage lån i udlandet til en lavere rente. Danske virksomheder og borgere vil derfor i højere grad optage lån i f.eks. Europaområdet, hvor renten måske er lavere. Fordelen ved at låne euro skal dog opvejes mod den risiko, der ligger i, at eurokursen opskrives. Det bliver altså dyrere i danske kroner. I så fald bliver det dyrere at tilbagebetale lånet. Lempelig pengepolitik. Med lempelig pengepolitik forsøger man at skabe den helt modsatte effekt. Renten sættes ned, så det gøres mere attraktivt for danskerne at låne penge i Danmark. Det påvirker samfundsøkonomien, så efterspørgselen øges og valutaindstrømningen mindskes. Pengepolitik anvendes altså til at påvirke efterspørgselen og valutaindstrømningen ind og ud af landet. Som sagt er Nationalbanken penge- og realkreditinstitutternes bank. Derfor har virksomheder og husholdninger ikke direkte noget at gøre med Nationalbanken. Penge- og realkreditinstitutterne har en foliokonto, som fungerer lidt ligesom en dankortkonto, der bruges til daglige transaktioner. Renten for de indsatte penge kaldes foliorenten. Foliorenten er så lav, at det ikke kan betale sig for bankerne at have for mange penge stående på kontoen. Nationalbanken har tidligere påvirket pengemængden og renten ved at købe og sælge obligationer. Man skiller normalt mellem den lange rente, som typisk er afkastet på værdipapirer, der har en løbetid på over 10 år, samt den korte rente, som typisk er afkastet på værdipapirer, der har en løbetid på under 12 måneder. Når Nationalbanken sælger obligationer, øger det naturligvis udbuddet af obligationer. Det øgede udbud presser prisen på obligationer ned, hvilket resulterer i, at obligationskurserne falder. Faldende obligationskurser er ensbetydende med stigende obligationsrente. Ved Nationalbankens køb af obligationer sker det modsatte, nemlig at renten den falder. Denne slags indgreb kaldes åbne markedsoperationer, da man griber ind på det åbne marked og prøver at påvirke obligationsrenten. Dette pengepolitiske indgreb til at styre den lange rente bruges dog ikke længere, simpelthen fordi at Nationalbankens indgreb ikke kan hamle op mod de mange milliarder af kroner, der omsættes på obligationsmarkedet hver dag. Hvor Nationalbanken ikke rigtig har nogen indflydelse på den lange rente, så har den til gengæld rimelig stor indflydelse på den korte rente. Men før vi kommer ind på, hvad den korte rente, sådan, hvordan de har indflydelse på den, så kigger vi lige på noget, der hedder interbankmarkedet. I nogle perioder har banker for mange kontanter eller likviditet stående, som de ikke kan låne ud til deres kunder, alt imens andre banker har kontanter eller likviditet, mangler likviditet til at låne ud til deres kunder. Der foregår derfor konstante lån mellem bankerne, som enten låner ud, hvis de har en stor likviditet, eller låner af andre, hvis de mangler likviditet. Disse lån er meget ofte korte og varer kun et par dage. Renten på lån på interbankmarkedet bestemmes af markedsmekanismen, altså det her med udbud og efterspørgsel. Er der i en periode mange pengeinstitutter, der mangler likviditet, kan det gå ud på interbankmarkedet og forsøge at låne penge der.
Det øger efterspørgsel på lånene, og prisen, hvilket er renten i det her tilfælde, stiger. Det modsatte gør sig gældende, når pengeinstitutter har en for stor likviditet. Nationalbanken kan mere eller mindre styre interbankmarkedet, da det nu som nævnt er pengeinstitutternes bank. Bankerne låner penge af Nationalbanken, når der er behov for det. Før i tiden brugte man noget, der hedder diskontoen som rente, når Nationalbanken lånte penge ud. Men det der er for længst opgivet, og diskontoen bruges nu kun til at signalere til bankerne, i hvilken retning man ønsker at flytte renteniveauet. Nationalbanken styrer i stedet sin udlån med hjælp af sin udlånsrente. Nationalbankens udlånsrente er den rente, som Nationalbanken tager for de lån, som den yder til bankerne, når de står og mangler likviditet. Disse lån har typisk en løbetid på 7 dage. Bankerne skal som modøvelse for lånene indlægge et vist antal obligationer som en slags pant. Hvis udlånsrenten er høj, må bankerne tage en tilsvarende høj rente af deres udlån til borgerne for at dække omkostninger til den høje udlånsrente. Dette er aktuelt i situationer, hvor hele banksystemet står og mangler likviditet, og hvor lån i Nationalbanken derfor er den sidste udvej. Altså, hvis Nationalbanken hæver udlånsrenten, så vil det ofte føre til en højere udlånsrente i bankerne også. Udover udlånsrenten har Nationalbanken endnu et pengepolitisk instrument, som bevirker den korte rente, og disse kaldes indskudsbeviser. Et indskudsbevis er et værdipapir, som Nationalbanken udsteder og sælger hver fredag. Værdipapirerne har en stykpris på 1 million kroner og indfries 7 dage efter udstedelsen. Forrentningen af disse indskudsbeviser kaldes indskudsbevisrenten og fastlægges af Nationalbanken. De er kun pengeinstitutter, der kan købe disse indskudsbeviser. Pengeinstitutterne kan handle internt med beviserne på interbankmarkedet og bruger dem lige som penge til at udligne overskud og underskud mellem dem. Med en stram pengepolitik kan Nationalbanken opsuge likviditet fra pengeinstitutterne ved at sælge indskudsbeviserne til en høj rente. Med en høj indskudsbevisrente vil bankerne i højere grad placere deres likviditet i indskudsbeviser frem for at låne dem ud til borgerne eller til andre banker. Hermed vil pengeinstitutterne få færre penge til at låne ud til borgerne. Med lempelig pengepolitik kan Nationalbanken sænke indskudsbevisrenten. Hermed vil pengeinstitutterne i højere grad låne deres overskudslikviditet ud til borgerne. Altså kan Nationalbanken påvirke renten blandt borgerne ved at hæve eller sænke udlånsrenten og renten på indskudsbeviserne. Når man i medierne læser om Nationalbanken har sænket renten, er det næsten altid indskudsbevisrenten og udlånsrenten, der tales om. Som regel ændrer Nationalbanken udlånsrenten og indskudsrenten samt diskonto på samme tid. Pengepolitik er ofte relevant at snakke om, når der er optræk til uro på valutamarkedet, hvilket medfører usikkerhed omkring de danske valutareserver. Det sker typisk, hvis der går rygter om en dansk devaluering, det vil sige, at kursen falder, eller hvis der er pres på den danske valutareserve som følge af f.eks. en global økonomisk krise. Devalueringen af kronen vil betyde, at udenlandsk valuta bliver dyrere og kronen billigere. Hvis man har en gæld i euro, vil man opleve, at gælden bliver dyrere at tilbagebetale under devalueringen. Selvfølgelig vil man prøve at undgå dette tab ved at tilbagebetale gælden inden devalueringen. Derfor vil alene forventninger om en devaluering igangsætte en tilbagebetaling af den private udlandsgæld. Resultatet bliver udstrømning af valuta, der kan dræne valutareserven ganske voldsomt og hurtigt. Globale kriser kan også presse valutareserven. Hvis aktiekursen falder ligesom i 2008, så vil udenlandske finansfolk sælge deres værdipapirer og kroner for at hive deres egne valuta hjem til egne banker. Reserven vil af denne grund falde drastisk. For at forhindre at valutareserven helt forsvinder, kan Nationalbanken hæve renten. En høj rente er lige med, der bliver mere attraktivt for udenlandske finansfolk, trods alt at holde deres penge i Danmark, hvor forrentningen er højere end i deres eget hjemland og banker. Den højere rente kan altså opveje risikoen ved en eventuel devaluering, så på den måde kan en høj rente beskytte valutareserven. I en situation med valutauro vil Nationalbanken altså stramme pengepolitikken for at forhindre stor udstrømning af valuta. Som tidligere nævnt er det vanskeligt for Nationalbanken at kontrollere den lange rente herhjemme. Den afhænger af renteudviklingen i euroområdet. Danmark er nemlig valutarisk knyttet til euroen, så det danske renteniveau er hægtet til euroens. På det korte pengemarked er Nationalbanken imidlertid stadig meget aktiv. I korte perioder kan
det således være nødvendigt at stramme pengepolitikken, det vil sige hæve den korte rente. Det gælder især perioder med valutauro. Pengepolitikken tages også i anvendelse, hvis stabiliteten i ERM2-systemet er truet. ERM2 er en fastkursaftale mellem Danmark og ECB omkring forholdet mellem euro og danske kroner. Centralkurs på euro er aftalt til 7,46 kroner med et udsving på plus minus 2,25% i forhold til centralkursen. I perioder med valutauro kan det være vanskeligt at holde euroen inden for denne aftale. Hvis dette sker, er det Nationalbankens opgave at forhindre det. En mulig løsning er at sælge euroen fra valutareserven og på den måde presse eurokursen ned igen. Valutareserven er imidlertid forsvindende lille i forhold til den store valutaomsætning, der sker dagligt. Derfor må man ofte supplere indgrebet med en stramning af pengepolitikken, det vil sige hæve udlånsrenten. En højere dansk rente vil gøre det attraktivt for udenlandske finansfolk at placere deres euro i Danmark. Det strømmer ind med euro, hvilket øger udbuddet af euro. Det øgede udbud presser eurokursen ned på plads igen. Det omvendte gælder, hvis eurokursen er for lav. Her vil Nationalbanken opkøbe euro eller sænke renten. Når valutaforholdene er stabile, er det sjældent, at Nationalbanken ændrer på udlånsrenten, medmindre at den europæiske centralbank ændrer på sin udlånsrente. Hvis ECB f.eks. pludselig sænker sin rente, øges renteforskellen mellem Danmark og euroområdet. Finansfolk fra euroområdet vil øjeblikkeligt rette blikket mod Danmark, hvor renten nu er fordelagtig. Det vil derfor strømme ind med euro, som udenlandske finansfolk placerer i de danske banker. Det større udbud af euro vil presse eurokursen ned mod den nederste del af ERM2-bidraget. For at undgå dette må Nationalbanken sænke sin rente tilsvarende, så renteforskellen forbliver uændret, og man undgår den øgede euroindstrømning. Herved sikrer stabile forhold på valutamarkedet. ERM2-aftalen har altså på denne måde fastlåst Nationalbanken til ECB. Friheden til at ændre den korte rente er altså ikke så stor, som den har været. Så længe Danmark beholder kronen, vil vi dog have valget mellem at være medlem af ERM2 eller at lade kronen flyde. Af fordele ved fællesrenten er, at det giver stabile inflationsforventninger. Ulemper ved den her fællesrente, vi har nu, det er, at det er svært at finde en rente, der tilgodeser alle lande. Nogle lande, som har højkonjunktur, vil have en anden rente sammenlignet med lande, som har en lav konjunktur. Afslutningsvis kan det altså konkluderes, at Nationalbanken har meget svært ved at styre den lange rente på grund af den frie kapitalbevægelse og Danmarks stærke afhængighed af udlandet. Når Nationalbanken laver pengepolitik, prioriteres ERM2-systemet oftest frem for indlandsk efterspørgsel. Nationalbankens pengepolitiske instrumenter er altså udlånsrenten og renten på indskudsbeviser, som primært retter sig mod det korte pengemarked.